Hej 3Q. Hej, ja, hej 3Q. Nu siger jeg det måske 3 gange. Det vil jeg ikke. Det er også lige meget. Jeg vil lige som optag til modulet på torsdag lige sige noget om film som kilder i historiefaget. Øh, det er sådan, at ligesom alle andre kilder, så kan vi arbejde med kilder som beretninger eller som levn, alt efter hvad det er for et spørgsmål, vi arbejder med, hvad vores formål med vores undersøgelse er. Når vi arbejder med kilder som beretninger, så er det jo noget med at afdække en situation, nogle hændelser, en udvikling, nogle årsager, og vi kigger på, hvad er det for nogle direkte fortællinger, der er i teksterne, hvad er det for nogle beretninger, der står, hvad står der om, hvordan jeg mistede min store tog i en fodboldkamp mod orker eller et eller andet. Hvad ved jeg? Levn, så bruger vi i stedet for film til at sige noget om, da filmen blev til, og i forbindelse med, Dommedag Nu, så kan man jo sige, at det er omkring 1979, det er 1979, det bliver udgivet, og det er en lang proces, fra man starter processen. Jeg tror, det er 1979, man starter med at lave filmen. Hvad siger den om samtiden, da filmen bliver til? I USA, i hvor høj grad er den repræsentativ for det amerikanske samfund, og i hvilken grad er den med til at forme amerikanernes opfattelse af Vietnamkrigen. Nå. Så der fik jeg lige gjort filmen rimelig kedelig. Men det er nu alligevel spændende, synes jeg. Grunden til, at jeg synes, I skal gå op i det her med hud og hår, det er fordi, at I er jo en mediefagsklasse, og film betyder faktisk noget. Altså, film har indflydelse på vores opfattelse af, hvad der er sket i fortiden. Film er fortolkninger af fortiden. Det er et bud på, hvordan vi skal forstå, hvad der er sket. Og Dommedag Nu er en kunstnerisk fortolkning af Vietnamkrigen og krigen som fænomen. Hvad gør det ved soldaten, og måske også, hvad gør det ved et samfund, der er i krig. Så det er sindssygt vigtigt, og film er i den grad med til at forme vores kollektive erindring om, hvad der er sket i fortiden, vores fælles historie. Det første, man så skal forholde sig til, når man ser på sådan nogle film, det er, jamen, i hvor høj grad giver det så også nogle troværdige informationer om Vietnamkrigen? I hvor høj grad er Vietnamfilmen akkurat i forhold til de begivenheder og den måde, som amerikanerne har ført krigen? Og der kan vi stille alle de her almindelige spørgsmål, vi stiller, når vi skal vurdere troværdigheden. Ikke? Første- og andenhåndsvidne, det er typisk være instruktør, men det kan også være skuespillere. Hvor stor er den tidsmæssige afstand fra at filmen bliver påbegyndt, eller fra Vietnamkrigen og så til filmen? Hvad er der en tendens i filmen? Hvad er formålet? Ikke? Hvad er det instruktøren? Hvad er det for en historie, han vil fortælle? Er han pro-krig? Er han anti-krig? Ja, sådan nogle ting. Og det er jo vigtigt, ikke? Fordi at film, der er utroværdige, kan jo vende op og ned på vores forståelse af, hvordan vi skal forstå en krig, og kan måske manipulere. Måske er det en form for historiemisbrug. Det kan det jo godt være. Det kan man diskutere, om Dommedag Nu er. Og man skal være opmærksom på, at Dommedag Nu er ligesom en novelle, og den er jo baseret på en novelle, Heart of Darkness, om det belgiske Kongo, og det imperialistiske overherredømme, den belgiske konge havde i Kongo. Altså det er fiktion. Det er ikke... Fiktion er aldrig forpligtet på noget så fantastisk som sandheden. Altså, det behøver man ikke. Altså, jeg tror, at der er en bog, Da Vinci-mysteriet, og den starter med indledning, at alt, hvad der står i den her bog, er sandt. Ikke? Nu skal man afdække, hvad der er sket. Ikke? Men det er jo fiktion, altså. Det må man godt skrive i starten af en roman, ikke? Og på samme måde med sådan en film her, jamen, den er jo ikke forpligtet. Vi kan ikke bagefter komme som historikere og råbe, næ.
I har garanteret alle sammen set filmen Inglourious Basterds af Quentin Tarantino, hvor det lykkedes amerikanske soldater, eller jødiske amerikanske soldater under 2. verdenskrig at dræbe Hitler i Frankrig, i Paris. Og Hitler begjorde jo selvmord i hans bunker i Berlin i 1945. Men det er jo ikke noget problem. Altså, det kan vi jo ikke, man kan jo ikke sige bagefter, gå ud og som historiker brokse over det. Man kan måske i stedet for sige, jamen prøv at se, okay, hvad er det Quentin Tarantino, han vil med det her? Hvad er det, han vil, når det er sådan, at han lader jøder dræbe Hitler? Jamen så er det jo et forsøg fra hans side på, ligesom at lade de undertrykte og de forfulgte og de dræbte og de glemte få en chance for at hævne sig. Så på den måde så siger den måske mere om, hvordan at vi i dag bearbejder Holocaust, og hvad man gør det i USA, ikke? Hvordan at vi forholder os til det. Og derfor så er det måske mere interessant at bruge sådan en film som Inglourious Basterds som et levn. Og på samme måde kan man også bruge Dommedag Nu som et levn. Altså, hvad siger den? Altså, hvad siger den om situationen i USA her efter Vietnamkrigen? Altså den her fortolkningskamp, der foregår om, hvordan vi skal forstå krigen. Og hvordan er Dommedag Nu et bud på, hvordan vi skal forstå krigen? Og der kan man jo gå ned med alle mulige analyseredskaber, I har fra mediefag, og prøve at finde ud af, jamen hvad er det, der er formålet med den her film? Altså, hvad er det, der er det omdrejningspunktet, når Francis Coppola, han laver den her film? Og det kan man jo netop, så kan man sige, okay, men her lave shot-to-shot analyse, eller hvad I nu kalder det, og på den måde sige noget om, hvordan at man skal forstå budskabet. Og man kan overveje, hvor repræsentativt er det for amerikanske samfund. Hvad betyder det, ikke? Altså Vietnamkrig bliver jo et kæmpe traume for det amerikanske samfund, ikke? Man går først i gang med sådan en ordentlig krig igen i 2003, ikke? 30 år efter, eller 28 år efter Vietnamkrig, eller 30 år efter den amerikanske deltagelse i Vietnamkrigen er slut, ikke? Så, ja, I skal prøve at arbejde med Dommedag Nu på klassen. I skal beslutte jer for, hvad I vil med filmen, hvordan I vil undersøge den, hvad for spørgsmål I vil belyse ved hjælp af filmen, og I skal prøve at få det bedste ud af historie og mediefag til at skrive en sammenhængende analyse af, hvad vi kan bruge Dommedag Nu til. Ja. Jeg håber, det giver mening. Ellers så har jeg jo bare spildt jeres tid som sædvanligt. Vi ses på torsdag.